Hey, hvad fanden laver du? Jeg så hende ikke. Det her, det slipper du ikke godt fra. Kan du ikke sænke det der? Nej, du kommer med her. Du bliver her. Jeg så hende dernede ligge og... Jeg er ingen morder. Vi skal nok finde ud af noget. Finde ud af noget? Nej. Nej. Hvad laver du?